I min fritid kan jeg godt lide at spille pool med vennerne. Jeg har spillet fodbold i nogle år, men det stoppede jeg med sidste år. Jeg har gået med på skole 2 år. I år er det mit andet år, og det er jeg virkelig glad. Jeg er ordfører for udlændingepolitikken i Samarbejdspartiet. Jeg kan rigtig godt lide at være sammen med mennesker, og jeg har mine egne meninger. Derfor er jeg trådt ind i politik. Da jeg var mindre, spillede jeg meget håndbold, men det stoppede jeg så med. Jeg har gået til svømning i cirka 8 år, og har blevet tilbudt et elitehold. Men det takkede min mor nej til, fordi det tog for meget min fritid. Og så har jeg gået til dans i et år.